Klokken er 7, og han tager et bad. Ryger sig en fed og spiser aftensmad. Han tænder sin PC og sætter sig ned. Går på Arthur for at se, om han har fået en besked. Så går han i skabet og finder sit tøj. Et Gucci-bælte og en nedringet trøje. Han barberer sit hoved og plukker sine bryn. Om det kommer gæsterne, for de skal i byen. Han vil på det komme enden.